jeg skal gøre opmærksom på, at der er en trykfejl i kamplisten. Der står, at denne kamp skal køre over 3x3 minutter, men så unge mennesker, de må ikke bokse mere end 1,5 minut hver omgang. Så det er altså en let bantamvægt 3 omgange af 1,5 minut. Og det var Mads Giesnes mod Christian Petersen. Ja, når han kommer venstre. Sådan der. Ja, højre hånd, det lukker du. Ja, når han kommer og følger dig. Venstre hånd, den prikker. Kom så, Christian. Højre til. Højre hånd med. Højre hånd med. Ja, til han kommer, så står vi. Hvordan der med? Det er godt med. Kom så, Christian. Der fik du ham. Sådan der. Godt, Christian. Og kigger på ham. Ja, godt, Mads. Sådan, Mads. Ja. Flyt dig. Godt, Christian. Godt, Mads. Du ved. Godt. Ikke for langt væk. Ikke for langt. Sidste. Og Mads, 10 skud. En, der tager ham op. En, der tager ham op. Ja, det er godt, Mads. Jamen, det er Godt, Christian.